jeg ved, 5 år gammel. I 2012 var han flot hængst i Herningen. Og han er hængst i 2011 med en ramgåring. Altså her, super moderne hængst. Ja, absolut fremragende type. Efter en maske, efter en helt tårlse. Han siger, at du er som morfar. Og det bedste årige er helt særlig. Og så dels god teknik. Cavallas, han er jo efter Calilo. Calilo, der er jo efter legendariske Kansos. Hører til blandt toppen i holstenske springhæsteavl. Calilo er far til over 150 S-springhæste. Fra hed til vundet over 13 millioner kroner i fremvækken. Er afkommende. Efter Calilo kan nævnes Klub de Køre, der går med Løbter Beerbaum, Nobles M, der går med Beast Switzer, som de mest fremtrædende i øjeblikket. Calilo er en videre far til overfører. Altså, Cavallas contender Sylvester, 2 år gammel, Clooney Ask. Men også en bror til Rubin Royal. Rockefeller sublime type og interiør understøttes af en fremragende præstationsafstramning, der borger for afsikkerhed og stærke konkurrence. I en tækker Rockefeller, han blev til 2,5 år sødsat for en alvorlig uheld, hvor han vejlede Rubin. Og ham her, det er jo Frenchmans Match Ask, vi har set tidligere herinde. Kontrattet af Hermansen og Leif Conradi, og Storiask flot engst i Herning i år. En og en nyhåret engst fra Herning i år er jo Canada, Sebaske, der siger i Sandjordaske. Har jo som overvej, så er det Chaleur, og fra det er det som Petersen, lige på Ølstrup. Altså to tophængste her efter Storiets egne hængste, henholdsvis Favoritask og Sissi. Senior Ask. Og så mange af jer nok har lidt mærke i, kan jeg også sige, at mange har bemærket over for ham. Og for Søren, det er, at de her to hængste, de er ikke i hængstkollektionen i år. Det er nemlig således, at man forstår, at Ask har vurderet, at
ministerne her skal koncentrere sig om at lave en fremragende marsalbrøm til efteråret og videreuddannes. 24 årgang er han med i ministerne dansk fremråde over seneste i dansk fremråde i 2008 af i svensk fremråde. Der kan sige, at han selv var aktiv i sporten, var den mest vindende afsigt i Danmark, med forskellige internationale sejre og placeringer. Han er ud af den absolut mest betydningsfulde hårdstamme i tysk hockeyfinale, og den mest samme 173, der til stadighed giver topheste hos Kassiers Aula, ham i Tormæle. Kassiers mor er virke efter den kamp med hoppen Ukapitola. Som mor, fordi morgen har det eneste flere afskrivning, der gør sig gældende. I Sverige har han flere. Der springer Esse, der er blandt Koral, der blev nummer 7 i World Cup'en i Göteborg i år med Niklas Fie Olsen. I Danmark har han Kaput, Brorens Apollo, Lago, Aske, Lundborgs Kasimia, Adelia, Christoffer Aske, Celebration Left Amgaard, for blot at nævne nogle af de aktive kompleteste, der er efter ham i øjeblikket Landgraf og Capitana. Ja, lad os bare klappe lige tak til jer. Ældre tak til Kassier og S. Og de vil ikke ud. Han vil have lidt flere klapsalver end ham her. Den gamle. Lambrusco, som sagt, efter ham, så har vi et par dejlige afkommer efter ham, der går på allerhøjeste niveau. Han er altså først, hvor vi har ham ind her. Selv Lambrusco er 18 år gammel. Vi ser, hvor der ryger. Han er lige en internationalt fremmød. Masser af internationale sejre og placeringer. Han har flere gange været placeret i internationale kongeri. Han vandt online masterspringning i år 2007. I en alder af bare 9 år formåede han at være med i kampen om topplaceringerne i den prestigefyldte hængsteklasse Sires of the World. Hører verdensmesterskaberne for hængste i sang og sejle. Han vil komme en 8. plads i skrabselskab efter 2 fejlfri springninger. Lambrusco, han er jo efter Landor S. Contender er morfar, fru Jusso, 2 af i tredje led. Med ind i hallen har han taget 2 af hans sønner. Han er lige taget stå i sig. Egen ny kongrihest, Larry Aske, har Larum som i Danmark. Vi skal til fuldløs af Arbon og Sonis. Der er i Eurovision blod, vi får sportsarbejdet i USA. Havlet Mark Browning i Californien og ejet af Kirke Arabien siden år 2010. I Elve, der blev han fløjtist i Herning. Han var reservefløjtist i Trakenerhavnsforbundet og finaledeltager i 4 championatet i dressur i 2011. I 2012 blev han 5 år gammel, og han gik et af pladser på distriktsplanen med topplaceringer. Han startede nationale internationale afstemmer. Han har vundet alle sine nationale starter, inklusive vinder af DM i dressur. I 2013 var der placeringer og sejre i hele klassen på distriktsplanen. Det blev helt i dressur, placeret på landsplanen. Stor hånd her til Sonix fra Kirk Arabians. Ja, stor tak.
4 år i Minsk. Ja. Clementino Aske. Clementino Aske. Cornelia Stern. Og Jacob Blum, som morfar. Han tænkte på et skrigetræde. I opdamningen på det smukke af en stilling, der finder man jo kun én ting. Internationalen succes, nemlig. Det går ind i Aalborg, præsenterede han sig med et stort overblik i imponerende teknik, med nye måder at reflekser og en enorm elasticitet og god kostyme. Derudover råder Konstantino Aske over en rummelig bevægelse og et godt sind. Hengsten Konrad Stern har allerede sin første årgang produceret film, kåret livsstil som mange til den lidt udstrengeste. Morfar Chaco Blue havde sendt internationalt succes, før han det var altså døde af det for tidligt. I 2012 var det her lige i år havde stået i Aske jo en fremragende år at se på det sportslige plan. I kampbrystringningen havde man fire heste til start, tre heste til start og fylde. Så er Møller Nielsen kvalificeret to heste til omstrøjningen. Og derudover, så har han sparet denne her for at gå S-strøjningen under galleshowet. Og der havde han tanden også fejlfrit som den eneste og vandt S-strøjningen. Ja, nemlig Nielsen Sissi Senior Aske. Han er 8 år gammel og fløjt hængst i herning i 2010. Han vil hele 8 liter af sin master i højning 09. Han er far til årets bedste springhoppe i 2012. Og i år har han jo fået kåret Canada Sim, som vi lige har set her tidligere i dag. Sidste senior Aske har fået en fremragende følgestillelse. De er det ensartede, højstede, harmoniske og passe edle store rammer af overvejende særdeles gode syge. Køkken på udkastet har en velanstalt og vælge om hals og midlands. Først til os her er jo en afstamning, der rent præstationsmæssigt ikke findes bedre end en engelsk med power, indstilling og en indstilling til at nå rigtig langt. Hvilket 834.35 er testen. Han karakterer lige på ridighed af hammerrytteren. Både mor, mormor og oldemor er i lille hold i Holland. Først så også fører han sig noget af det ypperligste og surblodet i sine år netop nu. Faren er jo jazz. Så vi er klar med en rytter helt ud over det sædvanlige. Vi vil velkommen til Sparks Aske her og Rolfi Jørgen Bengtsson. Den nye topnæst for Sødderis. Rytteren i Tyskland, nemlig Rolf-Jørgen Bengtsson her, Sparks Aske. 8 år gammel. Det investering ikke bare at blive top afsnit, men også en top sportsæst. I Herningen, der så vi jo Sparks Aske. Og for Kortekommissionen, og han er jo overbevist til det for publikum. Quintero Aske med Carlatino som morfar og K. Jandler i tredje led. Hans mor er jo i en af det 2003 Sigerstudie. I Elsvorn med indskud. Bedste type og god bevægelse i hendes årgang. Hun viste det samme år sit vejr gennem hopafbrydning og fleksibel østrøjning. Hun sidder testen. Samme karakter på 9. Det kunne vi mads. Modestamme er 50-64 og også samme som næsten af kategori 2. Aramons, Little Rock og Kato kommer ud af. Da Kvarts Aske her, han fik 30-test til den karakteren. Vi kan super karakterer, og vi kan blandt andet lige springformål, springstil og galop i terræn. Vi skal nemlig varme op til dagens sidste hest, og det skal vi med et følge efter ham. Sidste, vi skal se her, det er
stålerigets tophængste. Han kommer ind, så ser vi datter efter ham. Chimiasse, og følgen 19. marts. Tre uger gammel, går det vel? Opdrettet. Charlotte Aske, der gik i Europamesterskab under Lars Pedersen og internationale kompromissager og bedste i klasse, Frontier Aske. Efter Diamant i Similen, Darko Somorfar og Kit Dam de Revelle, den tredje led til PG. Vil have velkommen her, favorit Ask. Han er flot ens, han er det hele, han er noget af det allerbedste blod, man kan tilgå ind på springhavnen. Han fik 901,5 point i det ganske frembøde 35 dages sæt. Han havde bedste to års op i 2013, og han blev far til tre kårede svindere. I 2014 med en præmiehængst i syd, og to i Herning, og en med forhængst med en French match Ask. Forrige Asken er vel nok den springing i Danmark, der fører de bedste blodlinjer i sin afstamning, der betalte om præstationsarven. Alle tre eneste i hans afstamning har deltaget med en europamesterskab, verdensmesterskab eller olympiade. I Herning i år, der viste favoritten jo sin fremragende styrke i Sodriaske Grand Prix, hvor han skulle vandt det. Og så er den her sejt, at når han har overstået i Aske, og begyndte at klappe og klappe i takt, så skal han nok ved uoverspringet bagefter. Vi bare giver en hånd her over i sin udspring, vi er i skuddet for Tommy Aske. Vi er i skuddet for Tommy Aske og Tommy Aske.